Ja, det er godt at se jer. Og nu ved vi jo slet ikke, hvad der sker. Det kan være, at det her det bliver vores sidste koncert i 4 måneder. Hvad ved jeg? Og nu hygger vi os bare og trykker den af. Er vi enige? Thank you.
Vi er en besked til Luman. Vi har helt vildt meget rumtegn i monitoren her. Sådan helt...